Og så under med det mega meget. Nej, jeg har fundet sådan nogle mega underlige billeder. Nu mener du. Jeg kan rigtig forklare det. Prøv lige at komme med. Prøv lige at holde blokt der. Hold blokt, hold blokt. Hvad laver du her i skab? Det er fordi, jeg leder efter mit tøj. Ja, hvad så? Prøv at se, det var det fra 2005 og 2006. Der. Det her, det er fra sidste år, 2008-2009. Det er det fra 2007-2008, der er han også på. Og på det her. Det kan ikke passe. Ja, det er fucking vildt. Det er virkelig vildt. Prøv lige på det, shh. Hvad laver du? Jeg skal bare... Det der undrer mig, det er bare, at der er sådan nogle mere underlige krydser der. Er der ikke krydser på nogle specielle steder eller sådan? Jo, det skal jo nok være over eleverne. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Men det kunne godt virke som om, at det er sådan et tegn på, at har vi klaret rigtigt. De er vejen. Ja, men sådan ikke. Det er så virkelig underligt. Altså fucking underligt. Fucking virkelig klamt. Ja. Hvad så? Åh. Ja. Det Så du er her for at slås ihjel. Dengang du drejer til højre, ikke? Og så fortsætter jeg ned i vaskekælderen. Og der kryb jeg over i et hjørne, og så fandt jeg sådan en låge, hvor jeg fandt dem her i. Det var som om, at det er noget, der blev skrevet 100 år siden, eller sådan noget. Hvad står der? Altså, det er ikke rigtig godt læst, men der står der med, at lærerne de prøver at stå eleverne ihjel hvert år. Og at de har elever, der går igen for at udrydde elever, som mistænker lærerne for at gøre det her, eller advare andre. Så du tror, Nicolaj er en af dem, der går vildt? Ja.
Jamen, han har sgu da ikke gået her i sådan 50 år. Nej, der står også, at jeg prøvede i hvert fald at læse mig frem til, at det stod, at de skifter ud sådan hver fjerde år, på grund af, at ellers skulle man se, at personen bliver ældre. Hvad skal vi så gøre nu? Ja, så det jeg foreslår, det er, at vi gemmer dem igen. Jeg tror ikke, vi kan nå at gøre noget. Så vi skal ned i vaskekælderen? Ja, vi skal ned og gemme dem det samme sted. Så er for, at den kommer ned, hvad skal du? Ja, super. Hvad mener du? Jeg har gemt den nøjagtig samme sted nede i vaskekælderen, så jeg foreslår, at vi prøver at gå op på de værelser, der er et eller andet, bare gemme os lidt, ikke?